Hey folkens, vidste I godt, at jeg havde mit helt eget merchandise? Der er simpelthen en link lige nede i beskrivelsen. Det er bare lige dernede, hvor jeg kigger. Altså kan I se, hvor jeg kigger lige nu? Der er simpelthen merchandise dernede. I kan også se det her. Lige her på skærmen, der står det. Der er simpelthen link til min merchandise hjemmeside. Og derudover så, ja, det her det er selvfølgelig en hastig reklame for mig selv. Det kan I se heroppe. I hvert fald, så er der en masse forskellige ting derinde. I kan se nogle af de forskellige ting, som der er derinde. Lige her. Det kommer lige her. Der er i hvert fald en masse fede ting. Altså prøv lige at se de her fede ting. Altså er de ikke fede? Er de ikke mega, mega cool? Alt det der, som der er lige der, det kunne i hvert fald være sindssygt fedt, hvis I har lyst til at hoppe ind og tjekke det ud. Så vil jeg blive mega, mega glad. Og ja, lad os så komme i gang med den her video. Hvad så sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video inden for Fire Prison. I dag så sidder vi simpelthen inde på Fire Prison, og så bliver det bare nat lige når jeg skal til at optage. Okay, super, super fedt. Men i hvert fald så sidder vi inde på Fire Prison. Hvis I altså ikke har været inde på min server endnu, så ved jeg ikke helt, hvad der er gået galt. I hvert fald så står IP'en altså lige her på skærmen. Det kunne være sindssygt fedt at se jer online inde på serveren. Derudover så er der altså lige kommet en helt ny update inde på serveren, som vi simpelthen skal tage et kig på. Og det glæder mig sindssygt meget til. Jeg har simpelthen fået at vide, at der er kommet et nyt kit inde på serveren, og det er altså, og der er alt muligt med sommer og sådan noget der. Fordi ja, så mange af jer nok ved, som ja, det ville være mærkeligt, hvis I ikke vidste, jeg der kigger med. Men så mange af jer nok ved, så er det i hvert fald sommerferie lige nu. Og derfor så er der simpelthen kommet et sommer kit, er jeg ret sikker på. Og der er simpelthen også sommer, hvad kan man sige, sådan rabat lige i øjeblikket. Så der er simpelthen en rabatkode, som man ligesom kan bruge hele sommeren inde på vores shop. Hvis man har lyst til at købe noget inde på Firecraft serveren, så kan man simpelthen bruge den her rabatkode. Jeg tror bare, der står sommer. Jeg tror bare, rabatkoden det er sommer. Men i hvert fald, så står den lige på skærmen. Det er i hvert fald den rigtige kode, den der står på skærmen, og ikke den, jeg sagde. Men mindre det er det samme, så er det rigtigt. I hvert fald, så er det simpelthen rabatkoden, som man kan bruge. Og så kan man simpelthen få rigtig, rigtig meget rabat inde i vores shop, hvis man altså køber noget med den rabatkode. Så det er super, super nice. Og det er, altså, det er hele sommeren, man simpelthen kan bruge den. Så det er mega, mega fedt. Og derudover så er der altså også kommet et sommerkit. Og det er noget med, altså det som der er specielt ved det her kit, det er et, det er mega, mega godt. Kittet, det er fuldstændig vanvittigt, det her kit her. Og to, så er det altså limited. Det er altså et limited kit. Og det er vist noget med, at de har sat et vist antal, som der max kan blive købt. Og lige snart der er købt det antal af kits, så bliver de simpelthen udsolgt. Fordi det er ikke ligesom sådan, altså for eksempel hvis man udgiver merchandise, så kan man måske sige, okay, der er max 100 af dem, fordi at ellers har man ikke flere på lager, rigtigt. Så er der basically altså sådan fysisk udsolgt. Men her der kan man jo ikke rigtig, altså med et kit kan man ikke rigtig have fysisk udsolgt. Der er det jo sådan nærmest bare, ja, altså der sætter vi selv tallet. Men tallet det er simpelthen random, og ja, derfor så ved vi ikke rigtig, hvornår det ligesom er udsolgt. Så hvis man gerne vil have det, så skal man altså skynde sig, fordi at det kan være udsolgt sådan når som helst. Altså vi ved det ikke. Der er ikke rigtig nogen, der ved, hvornår det er udsolgt, så det kan være udsolgt når som helst. Og ja, I skal bare skynde jer ind, og hvis I gerne vil have det, så tjek det ud. Og husk også at bruge sommer rabatkoden i hvert fald. Jeg ved ikke, om det er en hashtag reklame, men det er det måske. Men i hvert fald, inden vi også lige helt går i gang med den her video her, så kommer dagens subscriber, som altid er lige oppe på skærmen her. Så vil jeg gerne tage at poppe op og få et shoutout og blive en subscriber i næste video. Så kan bare lige skrive sig ned og trykke på noget af min knap skytter. Og gør det, hvis du vil være sindssygt fedt at have dig med. Lige nu, som I kan se, drenge og piger, så er altså inde på isbjerget, som er, det står faktisk her. Wow, okay, tjek det helt nye sommerkit ud via NPC'en. Kan købes via firecraft.dk. Begrænset antal, husk via 25% rabat. Okay, der har vi simpelthen rabatkoden sommer. Det er simpelthen rabatkoden, jeg havde simpelthen ret. Gælder til og med 6. i 8. Og det er cirka der, hvor sommerferien den slutter, jeg er ret sikker på. Så det er super nice i hvert fald. Kæmpe sommerudsalg og kæmpe sommerudgivelse. Det er mega nice i hvert fald. Men vi er jo ligesom på isbjerget. Der er ikke så meget sommer over det her. Altså faktisk så vil jeg sige, at det er en ret kold sommer. Det her det er nærmere en sommer op i Alaska eller sådan på Antarktis eller sådan noget. Altså det ved jeg ikke. Hvad synes I det her det ligner? Ligner det Alaska eller Antarktis, eller hvad gør det? Canada eller sådan noget? Det ser ret koldt ud i hvert fald. Det er en ret kold sommer, det her vil jeg sige. Men det her det er altså isbjerget. Og jeg tænker sådan lidt, fordi der er måske nogen, der tænker, Judix, du har ikke haft penge nok til at ranke op til isbjerget. Og det giver jeg ret i. Jeg har ikke penge nok til at ranke op til isbjerget. Men jeg tænker, fordi jeg ejer, så hopper vi simpelthen bare op, og så starter vi altså ud heroppe på isbjerget. Fordi prøv at høre, nu kan jeg altså ikke vente længere. Jeg har været nede på Malta, og jeg har altså ikke rigtig været inde på serveren og spillet så meget, mens jeg har været på Malta. Det vil jeg ærligt erkende. Altså, hvis jeg var inde og spille på Firecraft, mens jeg var nede på Malta, så ville det være lidt underligt. Fordi det har jeg ikke rigtig været. Så vi er simpelthen kommet tilbage fra Malta. Vi hopper ind på Firecraft, og nu er jeg simpelthen hoppet op til isbjerget. Fordi prøv at høre, jeg kan simpelthen ikke vente. Den her isbjerget server, den er så mega, mega fed. Og der skal vi simpelthen spille. Så ja, det er mega nice. Men i hvert fald, så det som vi skal tage et kig på allerførst, det er faktisk, at jeg faktisk lavet en giveaway i forrige afsnit inden fra Fire Prison A. Så der er også mega min der. Okay. Damn. Nå, i hvert fald så lavede jeg altså en giveaway i forrige afsnit af Fire Prison. Det var altså en giveaway på, at man kunne join min bande. Og der har jeg simpelthen fundet en vinder. Så nu skal vi finde trommevivlerne frem og alt sådan der. Jeg håber, I alle sammen sidder derhjemme og laver trommevivl på jeres lår eller et eller andet på bordene. I hvert fald så er vinderen simpelthen bum, Sofie Borg Bjerg YT, som simpelthen har vundet. I kan også lige se kommentaren her på skærmen. Det er simpelthen den person, som der har vundet, som deltog i giveawayen i den forrige video inden for Fire Prison A. Og
tillykke. Du har simpelthen vundet, at du er en del af min bande. Jeg ved ikke helt, hvor fedt det er. Altså, fordi jeg er den eneste medlem af den egentlig indtil videre. Men jeg tænker, vi skal have mange flere med på et tidspunkt. Så nu går jeg simpelthen ind i bande, og så skal vi lige prøve at se medlemmer. Klik her for at se medlemmer. Hvordan inviterer jeg? Inviterer spiller. Sådan der. Indtast navnet på dem. Så gør vi sådan her. Bum. Vi kunne ikke finde... Hvad? Online på den show? Men vi har prøvet at invitere ham på en anden server. Det er godt, fordi at, jeg tror, at den sagtens kan invitere alligevel, selvom man spiller ind på en anden server. Lige nu så er der faktisk ikke særlig mange inde på isbjerget. Hvorfor er der ikke særlig mange? Er det noget med, at Hjalte han sidder og arbejder på noget med isbjerget lige nu? Det tror jeg faktisk, han gør. Fordi når jeg ser den her video, så er updaten nok allerede kommet ud. Han sidder og arbejder lige nu på at gøre sådan, at det ikke er et krav, at man har klaret missionerne for ligesom at kunne rank op. Lige nu så arbejder han på, at det egentlig kun er pengene, man skal skaffe for at kunne rank op. Og det er der rigtig mange, der ligesom har efterspurgt, fordi der er mange, der synes, at det er lidt nede, at man skal klare alle de der missioner der. Så jeg tror, det vi kommer til at lave som opdatering, det er, at vi fjerner det der krav med, at man skal have klaret alle missioner. Og så kommer vi simpelthen bare til at have det krav, at man skal have penge nok. Og så missionerne, det kommer til at have højere priser, altså højere gevinster og sådan noget der. Super nice. Og ja, så kan man klare dem, hvis man har lyst til at klare missionerne. Men altså, det er ikke noget, man skal tvinges til fremadrettet. Så ja, det er i hvert fald den update, han arbejder på lige nu. Og jeg ved ikke, har han åbnet op igen? Det ved jeg ikke, om han har. Lige nu så er vi tre inde. Okay, jeg ved ikke, om det her det er nogen, der ligesom hjælper ham med at teste eller et eller andet. I don't know. Men i hvert fald, så det jeg tænker, vi skal, det er, at vi altså skal have en celle. Jeg har jo ikke rigtig min VIP-celle mere. Det er vist noget med, at inde på Tempelserveren, der blev min VIP-celle vist også smadret. Sådan der, guard mode. Bare lige så vi ikke bliver nakket. Ikke fordi jeg tror det, men bare for en sikkerheds skyld. Men altså, der var noget med, at min celle blev sådan totalt smadret inde på Tempel. For der var nogen, der havde fundet en måde at bokse sig ind i min celle på. Og så kunne de bare smadre alt, åbenbart, fordi de var kommet derind. Så det er totalt uheldigt. Hele min celle, der var bare smadret på templet. Så lige meget hvad, så kommer jeg altså ikke til at spille på templet mere. Jeg kommer nok til kun at spille på isbjerget. Det er egentlig det er på grund af, at den er smadret også. Men egentlig også, fordi jeg ikke rigtig kunne vente med at komme op til isbjerget. Men det første, vi gør... vi har ingen penge, har jeg det? Nej, jeg har ikke nogen penge jo. Okay, ham der, han ser nøjeren ud. Han er altså også sindssygt meget spild. Han er god, ham der. Wow, okay. Jeg ved altså ikke, om det her det er nogen, der tester. Det tror jeg ikke, det er. Jeg tror måske bare, han har lukket nogen ind, så Hjalte. Fordi at jeg er ret sikker på, at der er flere, der sidder inde på isbjerget. Det burde der gerne være. Men i hvert fald så er han i gang med at fikse de der ting der. Sådan så man ikke skal, bruge missionerne til at rank op og sådan noget. Så det er super, super nice. Jeg tror også, han fikser noget med bande. Sådan så man ikke skal bruge lige så mange player kills og sådan noget. Det er også super nice. Det fikser han vist også. Så han sidder og fikser alt muligt lige nu i hvert fald. Jeg tror ikke, der er så mange online af den årsag. Men i hvert fald. Så det vi skal allerførst, det er, at vi skal op til... Skal vi være ved træmine eller den normale? Jeg tror, vi løber op til den normale mine. Nå ja, nej, for pokker det! Vi skal da teste en helt ny sommerkit ud. Det bliver vi da nødt til. Okay, jeg skal lige prøve at se. Sommer. Hvordan gør jeg det her? Sommerkit. Sommerkit. Kit give Judix. Nej. Sommer. Sommer. Give Judix. Nej, jeg ved det ikke. Jeg skal lige finde ud af det 2 sekunder. Okay, drenge og piger, jeg har fundet ud af det. Sommer Give Kid Judix Gaming. Sådan der, har fuldt inventar... Excuse me. Hvordan i alverden kan jeg have fuldt inventar? Det ved jeg ikke lige. Okay, vel, vi prøver lige hurtigt noget PV. Jeg prøver lige hurtigt at smide de her ting ind. Bare lige for at teste, om det kan være derfor. Vi prøver igen. Okay, sådan der. Derfor har man fuldt inventory. Wow. Okay, så man skal simpelthen have plads i hele ens inventory. Det her, det er jo... Okay, det vidste jeg ikke engang. Okay, det skal lige siges, det er det første gang, jeg ser det her kit her. Jeg har ikke været med til ligesom at lave det. Jeg har ikke været med til at bestemme noget. Det har været Hjalte, der har bestemt, hvad der skulle i. Så nu tager vi altså et first look på det her sommerkit her, som der altså er begrænset antal af. Og der er selvfølgelig link nede i beskrivelsen, hvis man har lyst til selv at have det. Og så kan man selvfølgelig bruge sommer som rabatkoden. I hvert fald, man får et svær med. Man får et svær med! Wow, det er altså rigtig, rigtig OP inde på Prison allerede. Lad os bare se 3, 2, 1. Sharpness EV! Okay. jeg tror, det her er det bedste kit allerede nu indtil videre. Okay, se, Hjalte han er også kommet online. Ja, Hjalte L-Gaming. Okay, Unbreaking 3. Fire Aspect. Det er løgn. Det... Okay. Okay, ja. Og hvad har vi mere? En pickaxe med? Okay. En Efficiency 5, 6, 7. 8, efficiency 8 pickaxe og fortune 3, det er en instant miner, den her. Jeg tror, den instant miner, det er helt sindssygt, det her jo. Altså, jeg ved, magma-kittet, som vi har inde på shoppen, som er et rigtig, rigtig godt kit, den har efficiency 6, og den her, den har efficiency 8. Okay, nå, det er i hvert fald sommerpickaxen, så har vi... Ej, det er det samme. Ej, hvor er det sindssygt. Hvor er det virkelig, virkelig... Nej, hvor er det sindssygt. Okay, og så får man 32 krystaller! Vent lige lidt.
32 krystaller. Det giver ikke noget. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Hvad er det, man kan sælge krystaller for? Er det ikke sådan... Okay, en krystal. Jeg tror, man kan sælge en krystal for 15.000. Hvis man købte det her kit her, og brugte det i vulkanen, så kan man rank up instant. Hvis man brugte den i templet, så får man... Okay, hvad er 15.000 gange 32? Det er i hvert fald 500.000, er det ikke det? Nej, det er det ikke. Jeg er virkelig dårlig til at regne. Jeg tror i hvert fald, det er op omkring de 300-400.000, man bare får instant. Bare for det her kit. 300-400.000, mand. Fik jeg overhovedet penge? Okay, jeg fik ikke nogen penge decideret. Men også alt det her. Det er jo diamonds! Det er diamonds, det her! Hvad? I en prison? Okay, Hjalte, han har gået fuldstændig amok, jo. Og guardapples. 6 guardapples. What? Okay, altså, jeg er ked af at sige det, men jeg er totalt målløs for det her. Det er jo vanvittigt. Hvorfor har jeg lavet det så OP? Okay, altså, jeg skal nok lade være med at nerfe det, men... What? Var det sindssygt? Okay, det forstår jeg altså ikke helt. Det er... Hold da helt op, mand. Det er jo sindssygt. Dit svær... Hvad? Har ikke et svær. Jeg har ikke noget svær. Nej, det har jeg ikke. Det var en pickaxe. Har du bevis? Åh nej. Bliver jeg seriøst lige bustet med at have et... Det er det bedste svær. Jamen, så har jeg ikke et svær. Vil du have en emerald? Vil du have en emerald? Må jeg ikke få dit head? Oh my god, okay, jeg tror... jeg skal selvfølgelig ikke droppe dem alle, vel? Sådan der, der er en emerald. Værsgo, de er sindssygt meget værd emeralder. Har man fået 32 emeralder? Hvorfor har jeg først set det nu? Okay, prøv at høre. Det her er for sindssygt. Det er seriøst for sindssygt. Jeg skal altså lige over og teste det her. Jeg skal passe på med at tage sværet frem og vise det foran vagterne. Jeg så ikke lige derovre vagterne. Se, nu begynder folk at komme online igen. Det var da sjovt. Det er lige mens jeg kom på og Hjalte der sidder og fikser sådan noget. Hvorfor ser stenene sådan lidt mærkeligt ud? Gør det ikke det? Eller bare mig? Hvorfor står der... What? Det ser mærkeligt ud det her. Er det bare mig, der kan se det her? Eller er det også jer? Jeg ved ikke om... Okay, stenene ser totalt underligt ud ved mig. Nå, i hvert fald, det ser altså også underligt ud herover. Wow, okay. Nå, jeg tænker altså også lige, vi laver sådan en her. Der, og så SV, tipu, sådan der. Og sådan der. Så kan jeg simpelthen samle ting op. Den instant miner. What? Hvad? Jamen, det er for OP, det her jo. Det her, det er jo OP prison. Det her, det er OP prison inde i en prison server. Den her... Det her summer kit, det gør nice vanish. Ja, okay, vi gør lige noget. Vi går lige hurtigt herned, sådan der. Og så kan I ikke se mig. Det her, det er legit en OP prison pickaxe ind på en prison server. Altså, hvor sindssygt er det ikke lige? Det er jo, jeg ved ikke engang, hvad det koster. Altså, jeg har ingen idé om, hvad det koster, men nærmest, altså, hvis det koster... Jeg ved ikke hvad. Altså, hvad vil I skyde prisen til? I kender sikkert prisen, I har sikkert... jeg har fuldt inventory, ups. Hvad hvis jeg skriver, jeg skal lige over tjekke i shop. Hvad får jeg for at sælge alt det her, som jeg har lige nu? Det skal jeg altså lige tjekke. Jeg tror, jeg skal ned til Black Market. For hvis jeg skal ligesom sælge min krystal og sådan noget der. Men alt det andet her. What, man? Okay, det er altså alt for sindssygt det her. Det er det virkelig. Altså, jeg er virkelig, virkelig målløs. Det er... hold da helt op. Okay, jamen Hjalte, han har i hvert fald gjort det her kit lidt for OP måske. Men prøv at høre, altså sådan er det. Der er ikke noget at gøre ved det nu, hvor det ligesom er ude og sådan noget der. Det her, det er jo... Wow, okay. Jamen, sindssygt. Jamen, hvad gør vi så? Hvad skal vi gøre med alt det her? Vi skal over til shoppen. Det er jo helt over i den anden ende. Jamen altså, okay, vi skal lige over til den anden ende. Det er det, der er så smart ved... What? Hvad sker der her? Er der veteran, der skyder efter en vagt? Nej, det er vagten, der skyder... Nej, hvad? Jeg synes, jeg så nogle buer pil og sådan noget lidt der. Nå, i hvert fald så synes jeg virkelig, virkelig, det er OP. Det er sindssygt. Der løber en der. Vi skal lige passe lidt. Eller vi behøver faktisk ikke passe på. Vi har jo guard mode på. For pokker der, hvad er det, jeg snakker om? Det ved jeg ikke lige. Men i hvert fald, så skal vi altså lige prøve at oversælge det her. Det bliver vi altså lige nødt til. Jeg skal lige se, hvor mange penge vi sådan reelt set får for alt det, vi har. Jeg tror, er shoppen ikke her? Står der en deroppe? Nå, er det creator-området, det her? Okay. Og hvorfor kan man se? Men er det en fejl? Jeg tror, det er en fejl, at man kan se. Ja, der er lidt fejl der. Det skal der lige fikses, så man ikke bare kan kigge ind til alt muligt. Okay. Hvorfor har jeg fly? Okay, det ved jeg ikke lige hvorfor. Det må være noget, der følger med guardmode eller sådan, når man slår det til. Jeg har lige disabled fly, by the way. Jeg snyder ikke, det gør jeg ikke. Måske lidt snyd med guardmode og sådan noget der. Men ellers så vil jeg blive jagtet. I hvert fald, så kan vi gå herind. Og vi kan gå herind. Og 10.000 for iron alene. Okay. Og hvad med kul? Der, kul. Lad os prøve at se. Okay, vi har allerede tjent 100.000. Wow, og hvad med guldet? Jamen, det er sindssygt. Det er for OP det her. Okay, og kan man sælge diamonds? Man kan sælge diamonds. 60.000. Okay. Det var bare min blocks alene.
min blog selv var 300.000. Jeg troede det hele var 300.000. Så tjener man jo meget, man tjener det dobbelte af det, jeg havde skudt det til. Okay, vent lidt. Vi skal lige hurtigt over til spawn og lige se, om vi kan sælge det der de der krystaller der. Jeg er ret sikker på, at man kan sælge krystaller for 15.000 per styk. Og jeg tror, man gør det i black market. Men igen, så de her krystaller her. Åh, vent, jeg skal da have teleport kompas. Man får jo et instant teleport kompas. Men det køber jeg altså lige. Jeg vil hellere have teleport kompas, end jeg vil have, pengene for dem. Og grunden til det er fordi, jeg ved ikke om I så min forrige video, eller min livestream, hvor jeg ligesom viste den nye server frem og alt det der. Men i hvert fald, så kan man få et teleport kompas, og det gør, at man kan teleportere rundt på mappet. Og mappet, det er jo sådan ret stort, så det er ret OP at have et teleport kompas. Lad os lige prøve at se, kan vi købe det her? Det koster 10 krystaller, okay? Sådan der. Godt nok, prøv lige at overveje det her. Altså, det er sindssygt OP. Lige nu, så skal vi for eksempel over til spawn. Sådan instant over til spawn. Og så kan vi gå i black market. Vi kan sælge, lad os prøve at se, perler og krystaller. En krystal kan sælges for 15.000. Men vi skal også have, vi skal have en krystal crafter. Og vi skal også have sindssygt mange penge. Vent lige lidt. Okay, det jeg gør nu, ikke? Det er, først så sælger jeg alle dem her. Det kan jeg lige så godt. Jeg kan lige så godt få så mange penge ud af det som muligt. Sådan der, så har jeg maraller. Dem skal jeg ikke rigtig sælge. Jeg ved ikke, om jeg kan sælge mere. Jo, vent. Nu har jeg også taget mit boss kit, tror jeg. Og jeg er ret sikker på, at det ligger inde i min EC. Gør det ikke det? Jo. Prøv at se. Vi har meget mere her. Vi har meget mere. Okay, det der. Vi tager lige det her ud først. Vi skal altså lige solgte det hele. Og prøv at overveje min haystacks her også. Altså, det er OP det her. Så har vi det her tilbage. Jeg tror, at det vi gør, det vi lægger lige det her herind. For det skal vi altså ikke rigtig bruge. Teleportkompasset vil jeg gerne beholde. Sådan der. Og alt det her, det kan vi sælge, ikke? Er vi enige om det? Det tror jeg, vi er. Og vi skal også. Har jeg ikke noget mad? Eller hvad? Har jeg ikke det? EC? Noget mad? Jeg har ikke noget mad, åbenbart. Vent, når jeg det smed ind i herind, gjorde jeg ikke det? Jo, der smed jeg min mad ind. Okay, vent lige lidt. Så vi smider det her ind i EC. Ups, jeg kan ikke stave EC. Der smider vi det der ind. Og så har vi vores mad. Og teleportkompasset har vi. Og det her, det skal vi altså have solgt. Okay, så det første vi sælger, det er slash BM. Og så går vi ind i sælg. Og der skal vi lige have lavet alt det her om til. Ja, sådan nogle her. Og så BM. Fordi jeg tror ikke, jeg kan have mere i mit inventory. Sælger alt det her. Jamen altså. Det er for sindssygt det her. Vi tjener alt for godt på det her. Det er helt sindssygt. Sådan der. Og sælger alt det her. Okay. Og så har vi alt det her tilbage. Og jeg kan ikke bruge teleportkompasset endnu allerede, tror jeg. Prøv at se, der er cooldown 3 minutter. Så vi bliver lige nødt til at løbe over til over til shoppen. Og bagefter vi har løbet derover, så tror jeg vi laver teleportkompas over til dykkershoppen, fordi så kan vi faktisk allerede nu få dykkerudstyr. Det er sindssygt. Det her sommerkit her, I skal tænke på, at jeg lige startede på isbjerget. Sommerkittet, det giver direkte adgang til dykkerudstyr, hvis man bruger det rigtigt, er jeg ret sikker på. Altså, hvis jeg ikke havde taget mit teleportkompas, så kunne jeg have solgt alle mine krystaller, og så havde jeg haft fuldt dykkerudstyr lige nu. Så det er virkelig, virkelig OP, at man bare kan få direkte adgang til dykkerudstyr. Jeg fik basically bare 1 million instant. Det er sindssygt, det er det virkelig. Man får 1 million gratis. Eller ikke, det er selvfølgelig ikke gratis. Altså, ved at købe sommerkittet, så får man 1 million. Det er sindssygt, det er det virkelig. Altså, jeg er sådan helt voldløs over det. Jeg tror virkelig, han har lavet det lidt for OP. Men sådan er det. Der er ikke noget at gøre ved det nu. Det er der ikke. Lad os få solgt alt det her. Lad os prøve at se sådan der og der. Og lad os få solgt kullet først. 36, okay, det er et mærkeligt tal med kul. Sådan der, så har vi vores guld. Det kan vi lige sælge her. Og 36 igen, okay, weird. Sådan der, og så har vi vores iron. Det skal vi lige have solgt her. Hvor meget er vi oppe på? Vi er på 900 nu, og vi har ikke engang solgt vores hår. Vi har ikke engang solgt vores diamonds endnu. Okay, hvad får vi for diamondsene? Bum. 950. Prøv at overveje. Man kan simpelthen få 1 million. Hvis jeg ikke havde købt et teleport kompas, jeg havde fået 1,2 millioner eller sådan noget der, tror jeg. Bare for at købe det her sommerkit her, som jeg så ikke har købt. Det er alle, der har givet mig en command til, at jeg ligesom kan tage det, ikke? Men det snakker vi ikke om. Det gør vi i hvert fald ikke. det gør vi ikke. Nu skal jeg simpelthen over at have dykkerudstyr. Jeg tror ikke, jeg kan få fuldt dykkerudstyr. Jeg tror lige, jeg skal tjene nogle flere penge, fordi jeg mangler faktisk 60.000 for at kunne få fuldt dykkerudstyr, tror jeg. Eller jeg er faktisk ikke sikker, hvad det koster. Vi tjekker lige, hvad sådan prisen er på den. Fordi at, så kan vi simpelthen lige finde ud af, om jeg mangler nogle penge stadigvæk. Men i hvert fald, så kan man købe den lige herover. Og så kan vi simpelthen lige se, om jeg har råd til fuldt dykkerudstyr. Det kunne være sindssygt OP, hvis jeg havde sådan råd til fuldt dykkerudstyr. Lad os bare tjekke. Og okay, 1 million. Nej, bare lige en dykkerhjelm koster 1 million. Vent, er prisen blevet sat op, eller er den hele tiden været her? Og okay, så man skal bruge 1,5 millioner, 1,7 millioner, 1,8,5. Okay, så det er faktisk nærmere 2 millioner, man skal bruge. Okay, jeg troede faktisk lige, jeg havde råd til det, men
Men det har jeg ikke. Jeg har råd til den der, den der, den der, og så har jeg ikke råd til den her endnu. Det har jeg simpelthen ikke. Jeg tror, jeg venter med at købe det. Og ja, så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med på den her video. Hvis I gerne vil have, at vi ligesom prøver at købe noget af de her dykkerudstyr i næste afsnit inden for Firepress NA, smid gerne et kæmpe like på den her video. Og hvis I simpelthen er ny på kanalen, så kunne det være sindssygt fedt, hvis I har lyst til at skynde jer ned og trykke på abonner-knappen. Det vil jeg virkelig, virkelig sætte pris på. Og derudover så kom der endelig ind på Firecraft. Det kunne være super, super fedt at se jer inde på serveren i hvert fald. I bender står lige her på skærmen. Og jeg vil blive super glad, hvis I har lyst til at komme ind og spille med i hvert fald og spille sammen med mig. Og komme op i isbjerget måske, og bare grind derudaf, og have det fedt, og alt sådan noget der. Og ja, så tjek det selvfølgelig også lige sommerkittet og sommerrabatkoden ud. Det kunne være super nice også i hvert fald. Tak fordi I så med, og så ses vi bare i næste video eller på næste livestream. Hej hej!